bare kom frem med fast. Bare Fed fast. don't stop. Den passer der op og det. Nej, det er bare hvis de... Hvad er der, Bull? Du skal stoppe. Skal det være så? Du skal stoppe nu. Du skal sige hej til ham. Ja, er du din bedste ven eller hvad? Det er ikke dig. De ser, at de bliver filmet. Jerman dan Denmark. Så er det ind til den med en. Jeg kena Damang og Denmark. Hvem er det? Hah? Ja, hvem er det der? Ni buka je nyamai bu malap nyan. Ni be ha. Ni ha, pada lebihnya hai ten Damang yang ini. Ni lebih ha. Ni tu bai. Nah. Ada hotel benar. Desi. Pasal aku nak ambil yuk. Det er gået syg. De ser det. Når de ser det der, så ved de. Rul. Rul. Kom nu. Gå væk med dig. Jeg håber, de siger hej. De har ikke trukket nogen til siden. Ja, skal vi se? Ja, så Om 15 km hold til venstre af Sønderjyske Motorvej. Jeg sagde det jo. Give me my bed. Men øjnene er ikke inde i bilen. Ja. Og en de... Prøv at se, han starter ikke med at gøre sådan her. Det er os, der startede med det. De er inde i bilen, så... Han kigger sådan... Rul. Vent. Ja, din ben, mand. Vent nu. Vi skal jo lige... Men din ben stadigvæk. Rul. Din ben. Jo, det var fint. Nej, du skal jo hele... Kan du se det op, mand? Rul nu bare. Se, hun folder. Skub op. Atje.